Lad os kigge lidt ned i Johnny, ikke? Ja, lad os udlyse. Lad os se, hvad han rummer. Ja, han er godt nok dyb. Men samtidig har han jo pant. Ja, han er ikke som de andre klasser. Nej, det er han jo ikke. Skal vi roligt? Vent, min telefon er. Hallo? Nå, hey. Nå, hvad så? Nå, okay, hvordan gik det i hvad? Nå, okay, vi snakker på. Hvad var det? Det var Forstår du? Hvad? Ja, man kører bil, han kunne ikke snakke lige nu. Nå, men man skal være varsom, så vi må hellere lige... Hvad er det egentlig, vi har mere at gøre, altså? Vi roder lidt, ikke? Prøv at vente, jeg skal lige være sikker på, at jeg ikke er med. Vi roder lidt. Altså, ja, der er de her blå øjne der. De smukkeste blå øjne. Det var smukkeste blå øjne på hospitalet, ikke? Og han er fra Vejle, og lille, retfærdig mand med et øje for potentialet i mennesket. Ja, som man sagde til far der, jo ikke? At han var der, hvor der var brug for ham. Og det er som om, at det er også noget, far gerne vil være. Far han vil gerne være der, hvor han kan gøre gavn, og han vil gerne være der, hvor der er brug for ham. En slags retfærdighedens forkæmper. Altså for eksempel med det ene sådan People's Party, som Joachim var god på der. Også bare rundt på spisebordet, når vi sidder og diskuterer diverse politiske problemer og bare kæmper rød for os. Ja, han er virkelig god til at elske. Og især også ved at elske de mennesker, der har brug for ham. De der rige, snobbede, arrogante, egoistiske, selvcentrerede. kuglestøderen. Ja, kuglestødstemmen. Den giver jo ikke meget for. Ja, den giver vi ikke meget for. Men så er der ham her, ikke? Ham her. Det der, det er ikke Krishnamurti. Eller siger man Hudi? Hvad er det til? Er Krishnamurti? Nej, Krishnamurti. Krishnamurti? Det er jo den største inspirationskilde for tiden. Ja, det er det jo, ikke? Man kan godt se, hvad der fylder meget hernede, ikke? Oprigtighed. Til stede der. Omsorg. Ja, og kærlighed. I den grad, kærlighed. I den grad kærlighed. Nå ja, og herovre. Kæmpe område herovre, ikke? Humor. Masser. Han har godt nok oplevet og lavet mange sjove ting. Og ofte har han selv sådan ligesom stået inden for det og taget. Ja. Altså, været med vilje, så er der også de gode ord, det ikke lige har været med vilje. Kan man sige. Der er jo ballemassage, ikke? Altså, ja, det var jo far, der var på massagekursus. Kunne give hende her massere, hende er den fremmede kvinde, der også var på kursus. Ja. Instruktøren siger, eller så far hører det, siger, nu skal I så i gang med ballemassage, ikke? Og far masserer de baller der. Timer, ikke? Altså, jeg husker sådan en time. En time, ikke? Skulle jeg levere bagefter, ikke? Det var jo så fuldkropsmassage. Det fandt hun der, ja. Og den historie, der har jeg fortalt til mange af mine venner, og det er sådan om, at med mange fars historier, det er sådan, man er stolt af, ikke? Det skal være ud i verden. Ja, en far skal være stolt af, og gerne vil fortælle. Der er mange historier, ikke? Ja, altså, Irmgard, hun begyndte at hun sejle en lille aften på den tyske motorvej. My bunny is over the ocean gennem Frankrig. Og... Nå ja, nå. Nej. Nej, den tager vi ikke. Den historie, den giver det taler vi ikke. Åh, for fanden, undskyld. Nå, hej. Ja, hvad så? Hvordan gik det? Nå, okay. Ja, men så, vi snakkes bare lidt senere, så. Ja, det er fint. Ja, okay. Hej. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor han ringede. Det var far igen. Nå, han var lige kommet hjem, men han kunne ikke snakke. Ah, sødt Ja, hvor kom det fra? Det er som om, ja. Altså, far han er sgu... Han er sgu syngende på noget. Han er efter... Hvad leder han efter? Meningen. Livet. Tilstedeværelsens højere essens, eller kosmos. Her. Ja. Kærligheden. Kærlighed. Ja, altså, også som Krishnamurti ville have sagt det, livet er en evig læringsproces. Og far han er en mand, der bliver ved med at lære. Og bliver ved med at lære fra sig. Ja. Han er god til at fyre guldkorn af. Ja. Altså, har du husket notesbogen? Har du husket notesbogen? Man skal jo skrive ned, når det kommer. Ja. Han lader sig inspirere og fascinere. Som Johns græske helt Sorba ville have sagt, ikke? What man is not impressed by a dolphin? Og det er Johnny i hvert fald. Han
drømme og projekter hernede, ikke? Det er godt nok meget. Det er som om John han kan, hvor han vil. Altså, det er så bare ikke lige altid farligt. Nej. Altså, vi kan sige teknologien, ikke? Altså også bare det der med at lære nye ord, ikke? Hvor MoneyPay, det betyder MobilePay. Ja. Og sms, eller nej, mail. Det er bare blevet til mail, ikke? En mail, det dækker over e-mail og sms, og ja, det der teknologi, det er helt så lige lidt farligt. Altså, man kan sige, det skal ikke komme an for tæt på. Også, altså, man kan sige, dankortautomat er jo ikke til at stole på. Man skal jo lige tælle pengene efter en enkelt gang efter. Det er det er også derfor, Freja var nok den sidste i Danmark, der har fået dankort. Ja. Så er den også sådan, ikke? Telefoner. Next. Jeg skal ikke have en mobiltelefon. Så er den sidste i Danmark, der får en telefon, ikke? Og når så endelig får en, så kaster han sig over den og går all in, ikke? Så ringer han hele tiden. Men alligevel så er han stadig i tvivl om, hvilken ringspil der er hans, ikke? Altså han har sin egen måde at gribe det andet. Er det min ringer? Er det min, der ringer? Altså jeg synes jo i bund og grund, det er lidt fedt at være old school, ikke? Så er sådan, du ved, jeg gider ikke PowerPoint, jeg bruger projekter. Ja. Det bliver lidt for småborgerligt, eller? Ja. Men noget teknologi, han virkelig vil. Skal vi det? Lort. Den tager den. Altså, det her, det er teknologi, der virker. Man trykker på en knap, og så lyser. Og et stort lyspunkt i Johns liv, det var, da han mødte Birgitte. Hende tog han også med i sin drømme. Baby, vi kan køre lige derhen, hvor du vil. Det er sgu skormutter. Bag på motorcykel, så tager vi det ud af. Det vil jeg bruge. Vi komplementerer sgu hinanden godt, de to. Hvor vi fra far har lært, at med en madpakke og et stykke smeltet chokolade i hånden, så kan du klare dig rigtig godt, selvom det regner, og du er oppe midt på bjerget. Det er faktisk bare vildt, ikke? Det kan Birgitte også godt lide, men hun har også lært, at man også skal flotte sig en gang imellem, og man kan også gå ind, hvor der er tørvejr, eller man kan finde på noget andet, ikke? Og det er en kombination, vi er glade for. Skal vi kigge på alle de her projekter? Altså hønsene i haven, ikke? Høns og kyllinger. Pilefjertshjælter, eller kvartfærdige pilefjertshjælter. Og så den rigtige shelter i haven, ikke? Der kommer en rigtig shelter. Badekar. Ja, badekar og vegetar. Nå ja, den der ene dag på højskole. Ja, lige til ja. Og så er der hyggen i haven, som giver plads til vores teenage-hormoner. Vi kunne bolde os og frit. Titlerne. Nå ja, titler, der er loven hernede, skuespiller, Lærer. teaterinstruktør, Far. digter og far, psykolog. Ja, altså alt muligt mand, ikke? Altså, Nå ja, der er... de kommende titler forfatter. Der er en godt i gang. Tredjepladsen i kronikkonkurrencen Informationen. Wow. Pensionist. Pension. Åh ja, det er jo også en titel, ikke? Ja. Nå ja, og så er der de drømmende titel. Han er her. Munk i Tibet. Fastboende i Thailand. Psykolog på Grønland. Ja, altså hvem ved? Det sætter ingen grænser. Nej. Men han kommer sgu oftest frem til, at han har det godt der, hvor han er. For John, han er godt god til at være til stede der. Så har vi de to vigtige dernede. Der er mere, der kan lyse her. Det er nogle af det. De er vigtige, de to der. Så lige har lidt sejt fra. Det er nogle af de alle gode. Det er nogle rigtig store. Vigtige lyspunkter. Christian. Hvem må nu lære hende hernede? Som om hun er sådan lidt svært til hende. Det er løgn. Til en A måske. Johanne. Og hold kæft, hvor har han været god far. En kreativ, sjov, spontan, klog og kærlig far, der altid har fulgt os i vores tempo. Som for eksempel, når far hentede os fra børnehave, igen i vores tempo. Der var tid til at kigge på Marie Høner, stå og vinke til togchaufføren, få et studenterbrød ved bageren, og så meget andet. Ja, han står ved sig selv og sine egne idéer. Som for eksempel dengang, han tog sin cykel og spændte vores kælke fast bagpå. Det var snevejr. Så cyklede han foran, mens vi sad i kælke bagpå, ned på vej i skole, og vi sad bare ude og havde fest. Eller når han har taget os på en motorcykeltur, så har jeg været bagpå, så har du bare lige været på benzintanken, og så har vi ligesom kørt gennem hjortøj på motorcykel. Ja, ikke der. Han er altid klar på en badetur. Det er bare på med morgenkåben og så ned til stranden, og det er jo så egentlig uanset hvor koldt det er. Og det kunne også have været en god tur. I bund og grund og i grundvolden, så er far altid klar.
Og ofte klar på lige at tage den lidt længere. Ej far, kan vi ikke snart vende op? Ja, vi skal lige helt op, Torben. Vi skal lige bare lige lidt længere, så vil jeg gerne have. Men så var der også den gang, hvor faren insisterede på at tage mig, eller hun ville køre mig i skolen, det gør han sjældent. Og jeg tænkte, jeg ville hellere bare cykle, fordi så kunne jeg cykle hjem igen. Men han fik mig der overtaget, og så drønte han bare direkte forbi skolen. Og kiggede på mig og sagde, Christian, jeg er fri i dag. Vi skal ud. Altså, en typisk ting er også, at de der er 75 kroner for at få lov at presse den der bums, der var på næsen, ikke? Dengang jeg kørte fra Javnbyde ind til Aarhus klokken midt om natten, for at stå i kø med en masse teenage-unger, bare for at skaffe en autograf med Tina Dickow til dig. Og stemme her, de er også godt. Nå ja, det her. Altså, det var bare et lille udsnit af det brev, jeg fik på efterskole. Altså mig og Christian er så smukke samlerige rekorder på efterskoler. Altså, det er godt din brev, ikke også? Altså, så er der ikke plads til. Så er der været plads til hjørnet i kassen. Far, du er sådan en god blanding af så mange ting. Du har givet os så meget, så mange oplevelser. Og du har altid været inspirerende, sjov, skøn og oprigtig. Du er meget klog og en meget støttende far. Og du kan altid få os til at grine. Også selvom vi en sjældent gang har været sur på det. Så lige du råbte over til lærken eller hvad fanden. Og man er gået op på værelset i gamle dage, så var det hård metalmusik på, og så sidde der og være sur. Og så kom du op, så gik der måske kun 10 minutter. Så kom du op og bankede lige så stille på døren. Og så åbnede den og sagde, gud, det du fik ikke engang lov. Du gik bare ind, og så kom du. Der kom en lille bitte hus. Der kom en lille bitte hus. Og det klassikeren over den er det nedarvet fra Tom og Gerda. Med bare ud af det på. Men også hvis man var lidt ud særligt, så bare sige, pølse! Den virker jo hver gang. Så bliver man nødt til at sige over de der dumme tallerkener, eller hvad fanden der er sådan noget, ikke? Ifølge det kinesiske ordsprog for, hvad en mand skal opnå i livet, et ordsprog, jeg også har hørt dig referere til, at en mand skal bygge et hus, skrive en bog og få en søn, så er du sgu klaret dig godt. Du har skrevet en lille bog, bygget et lille hus, men så til gengæld har du fået en helt fænomenal søn, ikke? Det er kompliceret. Du er fandme god til at skabe fantastiske øjeblikke, som Birgitte også nævnte med, så skal vi have stearinlys som det eneste